Altså, manual vejer 12 kilo. Det er samme det der Lego-skib. Hvem var det også, der var en, der skulle have en skærm? Det var ikke din, vel? Nej. Nej, det er Ulrik. Hvor meget var det? 12 kilo. Ej, hvad gør det sådan? Du kan ikke vide det. Nej, ikke der. kilo, og manualen 12 kilo. Starship Troopers. Det er jo sådan, hvis man laver øvelser, så tager det 100 timer sammen. Hvad er det rekorden er? 60 timer? Rainbow Crossrun på sammen til 60 timer. Man skal også huske at nyde det. Det er sweetness. Hvor mange tror du, de sætter den? Jeg tror, der er 10.000 sæt eller noget. Der er også mænd, mand. Han Solo. Ja. Man skal være over 16 år for at samle det. Ja, det er jo problem. Ej, hvor er det sweet. Du kan ikke bære den, knægt. Skal du huske at gå ned med dem her, Kuh? Nej, når det er sådan her. Gennem de her pimser. Hvordan? Det er den æske. Det der. Det var mærke. Jeg bare mærke. Der er også ham der aben med. Ja. Choco wow. Det er også fordi, jeg læser det på hovedet. Ved du godt, hvad aben hedder? Ja. Det var bare gas. Nå, jeg skal lige have aflyst nogle møder. Ej, hvor sejt. Tillykke med det. Tillykke med det.